Jeg fatter ikke det der. Fysik. Hvorfor er den så høj? Så er det ikke mig. Men det der, det er jo helt hjernedødt latterligt, altså. Du ved ikke, hvem det er endnu. Det er dig. Jeg tænker, at der er nogen, der ikke har fulgt med i fodbold, når det er, at de siger, at der står 76. 76. Når der står, at den her person, som jeg er 90% sikker på, at Falk har 85 i pace. Og kun 81 i... Ja, det er mærkeligt. Altså, det giver ikke mening. Hvis det er mig, giver det ikke mening. Bare den her, den der er den laveste, giver ingen mening. Hvad er det? Det er skud. Nej, det er helt klart op på 90. Jeg er enig. Det giver ikke mening. Du, men burde, være høj, du burde være højere her. Ja. Du burde være... Altså, den der burde være i 60'erne. Højere her. Du er så langsom. Højere her. Det er bare fordi, du har så små fødder, så det ser ud som om, du er hurtig. Så er det fisk, ja. Ja. Det er et, guld. Det er et guldkort, Føjle. Hvor er det latterligt. Det er noget af det ypperste, man kan få. Det er et guldkort. Jeg siger, synes faktisk, det er et okay billede af ham. Han er ikke den kønneste, jeg kender. Så... Det er det heller ikke, fordi Bøjle han har vildt meget hår tilbage på hovedet. Men 76, det er tilfredsstillende. Jeg synes, det er 5 for lidt, men... Den er købt. Hvordan? Helt seriøst, ikke? Hvem fanden laver det her? Det er lige til den svage side, det er helt enig i. Men stop dig selv, mand. Det er lige til den Men mit halve baglov løber hurtigere end dig, altså. Hvad havde jeg sidste år? Der havde du også, der var du også den hurtigste, ikke? Jo. Det er derfor, vi siger det. Men der havde jeg... Jo, jeg havde 75 sidste år, tror jeg. Jeg havde 76 i år. Jeg er blevet en tak bedre. Det er måske lige til den lave side. Hold din kæft. Det er noget bronche. Det er bronche. Det er nej, vi behøver ikke kigge. Jeg ved godt, om det der. Defensiv 25. Ja, det er en kantspiller. Og ja. Det der er forholdsvis højt. Men det må være Fischer. Nej. Ja. Jo, for han har ikke spillet hele det her år her, så de kan ikke, altså sådan, så derfor hans, nogle af de her tal er lidt lave. Jeg siger Mo. Okay, den der. Jeg siger Mo. Det der afrikanerskud, jeg havde. Jeg siger Mo. Hvad siger du? Ja. Men jeg kan ikke gå ud for det der, når du har 85 i pace. Altså, så kan man lige så godt lade være, jo. Nej, jeg ved ikke. Ikke tit, vi har set dig være oppe i nogle max-aktioner. Nej, og alligevel er jeg hurtigere end dig. Det der, jeg siger med et halvt baglov, er jeg stadig hurtigere end dig. Ej, jeg vil sige... Et halvt baglov og et halvt knæ. Nu kom der lidt i går, ikke? Men vi skal også se mere til det, ikke? Ja, vi siger Mo. Ja, okay. Der har du sindssygt smil. Tandpasta. Ja. Ja, den er fair nok, han er også, men at han kun er en hurtigere end dig, for eksempel. 25, det siger måske også lige i tavlen. Ja, den er for højt sat. Det er Mo. Lad os køre videre. Vi behøver ikke engang, det er dig. Vent. Men jeg meldte den op. Jeg har 3 ud af 3 rigtigt. Det er mig, det der. Er du gal? Et gammelt billede. Jeg har ikke haft hår på hovedet i 2 år. Jamen, altså. Hvor skulle de have taget et billede fra? Ja. Du har ikke spillet. I går eller mod Tyrkiet? Eller de 12 minutter mod United? Stabilt dårligt, kan man sige. Altså, ja, det må man sige. Men okay, igen, de har bare sat et eller andet i midten, fordi at... 65 i passing, altså lad nu være. Altså, den her kan jeg gå med til at slå fysik. Den der. Fuck yeah. Men at jeg kun har 65 i pasninger og 68 i driblinger og 71 i pace, mens han har 85, så kan jeg ikke. Altså, sådan, så kan vi lige så godt lade være. Altså. Du kan få den med, ja. Og hvordan kan en mand på 14 år have et guldkort, og så skal jeg have det her? Han er ikke Mo, han det er et bronzekort, Mo har. Det vil jeg skide på. Hvad er det her så? Ej, du er klart den grimmeste. Altså, vi... Ja, altså, må vi lige se. Ja, det er heller ikke godt, det billede. Det er det ikke. Vi ser det ikke. Lad mig låne det der. Men du har mere hår på hovedet. Ej, det mener du simpelthen ikke. Nej, det kan godt være Victor Nelson, det her. Det er det. Hold da vent. Ja. Hold kæft, 4 ud af 4. 4 ud af 4. Står du og siger til mig, at han har 64 i dribling, og så har jeg 68 i dribling? Ej, nu kan jeg ikke men mere. Men må jeg lige have noget? Han ligner en, der er kommet direkte fra en bytur, der er gået. Hvordan kan han have dobbelthage, mens han står op? Kan du fortælle mig det? Hvordan er det muligt at have dobbelthage, mens man står op? Er det derfor, han prøver at køre det der fipskæg, hvor han prøver at køre det nedover? Den der er god.
Ja. Den passer, den passer. Den der passer også. Og den der? Den passer også. Den der passer også. Den er også fin. Men at den der... Altså, hold nu op. Hvorfor, kan du også fortælle mig, hvorfor er han så brun herop og så bleg lige her? Hvad har han lavet? Jamen, han ligner en, der har været op og... altså, så er der lidt af det der Steffs... Halsløg beauty, ikke? Er der også noget, der hedder udseende? Lux? Kan der ikke stå L-O-O her? Ja. Han gør det sgu godt, Victor. Han får en anden plads. For hvad? Ja, han er 74, 71, 67. Munk kommer lige uden for podiet. Men fint nok. Jeg har heller ikke været der, så jeg har heller ikke forventet andet. Jeg har ikke spillet. Ja, så det er også fair nok. Jeg ville faktisk have været mere... Jeg ville faktisk have været rigtig, rigtig sjov, hvis de bare havde sådan en, den der, når man er skadet. I FIFA. Den der røde og hvide hospitalsting der. Det havde været sjovt på dem alle sammen. Det havde været ret sjovt. Ja. Men jeg kan ikke tage det seriøst, når du har 85 i pace. Altså, nej, det er for lavt. Det er for lavt. Altså, har I ikke set ham? Altså, har folk ikke set ham spille, eller hvad? Jo, men de ser mig gå forbi. De har set der vendinger og sådan noget der. Driblinger, jeg synes måske også, det er lige i overkanten. Altså, hvad mener du? At du har 63 i skud til gengæld. Altså, sådan, har folk ikke aldrig set dig sparke på mål? Jo, det er jo det, de har. Jeg synes også, den er for lav. Enig. Så synes jeg, vi skal kigge på noget andet nu her. Så synes jeg, vi skal kigge på, hvad vi løber i kampene. Fordi det er jo klart, hvis du går rundt og dogen dernede på den dør der, hver evig eneste kamp, så bliver jeg jo nødt til at løbe. Det er selvfølgelig rigtigt, men man kan også sige, at der er også noget, der hedder... der burde også være en intelligens-ting på den. Som du ved, at man læser spillet, og du ved sådan... Ja. Jeg kan også godt bare tage løbeskoene på, og så bare løbe op og ned i linjen i 90 minutter. Mm. Så løber vi også flere kilometer. Men ja. Hvis man nu læser spillet og så videre, ja. Det vil klæde mig. Og det er det, du skulle til at sige? Ja, det vil klæde dig. Det vil ikke den grad klæde dig, hvis der kommer lidt mere. Det kræver, I vender spillet jo. Det kræver, I vender spillet derovre fra, i stedet for, at du altid kun skal tage den til højre. Du kan kun gøre den her vej. Du kan kun lave den der. Hvad vil det her? Jeg godt, det væk med det. Ej, det var sgu en succes. Ja, kan jeg gå ind og få behandling nu? Jeg ved godt, jeg tager det her med hjem.